Og David, er du klar til Cooper-test? Ja, det bliver lidt hårdt der, men vejret er godt og det hele, så altså forholdene de er super gode. Jeg glæder mig faktisk lige nu til at komme i gang. Jeg har lige været nede og lave vægt. Hvad med Wolfgang? Vi glæder os også. Ja, jeg er helt frisk. Du har lige været nede og lave vægt eller noget? Ja, så jeg tager lige mit proteinpulver. Hvad har du mere af sager der? Jeg har også en Avicii Sport til efter 7,5 minutter. Når jeg løber, så skal jeg have lidt energi. Så jeg kan ligesom booste op. Ligesom maratonløberne, det er helt det samme. For ligesom at komme i form. Martin Shaw. Der er Martin sammen også. Han har taget pigsko på. Hvad regner han med? Han har taget sprinterpigskoene på. Det går hurtigt det her. Hvad regner du med at løbe? 35 eller 4 eller? 30. 20. Han skal godt i 20. 30. 2 km. Jeg sætter det højt. Okay. Jeg har ikke holdmål. 30. Martin, du er gammel gaver. Er I faktisk begge gamle gaver? Ja, men bare slå David, så er det fint. Det er derfor, jeg har pigsko for. Det er lige slutspurten. Så gør de underværker. De kommer til at gøre underværker. Det er rigtigt.